Hej alle sammen og velkommen til Valde og Toge Gaming, eller Valde og Toge, ja. Og vi skal spille her, hvad det hedder, LAN over dig. Ja. Og vi er på en privat server, fordi at min ven Toge, han har sådan noget, er det Roblox Premium? Ja. Så hvad skal vi, hvad skal vi bare gå i gang? Jeg skal bare gå ind. Ja, okay. Jeg har aldrig spillet der før, så jeg har 300 kroner. Altså, men jeg kan i hvert fald ikke huske at spille det. Ja. Nå. Imens jeg var sur. Men hvad går du ud på? Jeg skal bare lidt vente. Her. Du kan se, når den der ting over. Jeg kan ikke komme ud af min skærm. Du kan bare zoome ud. Det kan jeg ikke. Sådan der. Må det der se Nå, kig her. Ja. Kan du lige finde det? Så ham her kan du se. Klik til mig. Nej, gå lige hernede. I bunden her. Hvor? Ja, hey, det er mig. Ja. Nå, men hvis du klikker på dem, ikke godt? Ja. Det er ikke altid, det gider, men nogle gange, så er det Ja. du kan tage noget mad og give dem, hvis den kommer langt ned. Nå, ja. Skal jeg flyve for dig? Jeg vil gerne prøve at flyve. Okay, bare kom her. Ja, okay. Hvad skal jeg så? This is Air Traffic Control Tower responding to Bacon Airlines, Flight 067. You're clear to make your emergency landing at the nearest airport. I'll be on the radio for important updates, so don't forget to check your messages. Fly safe. Du går for langt op. For langt op. Jeg er klar til at lande. Du skal heller ikke flyve for langt ned, bare ligesom mig. Du skal bare flyve lidt i midten. Er det fint? Nej, du går lidt nedad, så rejse dig lidt op igen. Jeg gider ikke det. Nu er en af dem blevet bange. Er det? Kom ikke ud. Og jeg har brækket min ryg. Har du? Ja, jeg havde glædet mig til det. Hvad? Du kører næsten 800 km i timen nu. Nej, jeg har ikke sat meget at sige. Du går meget op. Jeg kører 800 km, vi kan lide 800. Jeg snakker med dem. Du går for Tower langt to ned. Bacon Air. I might have made a mistake, and now there's a plane flying straight towards you. Keep an eye on your radar to avoid a crash, please. Hull breach detected. Var det godt? Du skal, ja, det er fint. Du skal bare have det. Prøv alt det i det. Og kan du skrue op? I midten er der noget, du kan skrue op på. Hvad er det? Midten. Cabin pressure decreasing. Kan du ikke flyve? Okay, men skynd dig. Du skal have... vent. Tag den her. Hvad sker der? Nå, skal jeg rengøre, eller hvad? Okay, skal jeg give nogen mad? Eller? Oxygen mask deployed. Jeg snakker lige med. You need to spruce up that outfit, honey. Those pants not working for you. Han er stang. Secure your mask first before helping Er du... Hvor... Jeg kan bare det, jeg lige skulle skynde lidt ned for jer. En af dem bliver rigtig varm. Kan du lige tage flyet? Skynd dig. Jeg skal tage... Ja. Skynd dig. Er det ikke så farligt? Tower to Bacon Air. Reports are saying there's acid rain coming your way. That stuff is pretty deadly for your engines, so I'd just stock up on wrenches if I were you. Længere ned, hurtigt. Længere ned. Hull up. Jeg har aldrig prøvet Tower to Bacon Air. Reports are saying there's acid rain coming your way. That stuff is pretty deadly for your engines.
engines, so I'd just stock up on wrenches if I were you. Skynd dig også ned igen. Det er faktisk meget sjovt. De var bare super random. Jeg vil gerne prøve den. Og jeg kan ikke regne. Securing your mask first before helping others. Landing deployed. Please wear your seatbelt. All passengers, prepare for landing. Brace for impact. Og så vi tror det. Jeg går for langt. Engine 1, critically damaged. Engine 2, critically damaged. Secure your mask first before helping others. Du må ikke gå ud endnu. Please wear your seatbelt. Jeg kan være så meget lige nu. Spændende. Tanketing. Don't leave the plane. What? Og vi kan exit nu. Eller hvad? Du kan godt gå ud nu, hvis du vil. Ja. Men jeg kan blive det her, man putter benzin på. Kom her. Det her, man putter benzin på. Ja. Den åbner her, så du skal også have, at alle kasserne kommer. Selv pakke. Derinde. Vi gør det først. Ja, prøv det. Tag den op. Kom til at købe sig lige. Ja, ja. Kom herind. Herind, tror jeg. Prøv at lægge den her, jeg tror, så det er den. Jeg kan ikke lægge den. Sådan. What? Ja. Det må bare ligge der. Hvad laver Du du? kan gerne tage den med. Vi skal flyve igen. Hvad skal du? Vi skal flyve igen. Jeg skal til at få benzin på vingen. På vingen? Ja. Vi skal jo have benzin. Nå ja. Vi har hentet benzin. Ja, det er den der ene tur. Skal vi lige bestille ting klar, eller? Ja. Hvad skal du bestille? Secure your mask first before helping others. Ikke sammen. Please wear your seatbelt. Ja, så skal jeg lige lægge min kuffert. Gordon, is that you? Vi skal lige bestille ting, ikke? Bestille? Ja, du skulle faktisk have den i det. Gå lige ud med din taske, det er der, den skal være. Ej, det gider jeg ikke. Det tager lang tid. Du skal bare lægge den i det røde, så får du penge. Hvor mange penge får jeg? 54 tjener i hvert fald. Ej, jeg gider ikke nu se. Vil du komme her? Ja. Kom her, du skal, der er en ting, du skal købe. Hvad skal jeg købe? Hvis du scroller Secure your ned, mask Ja. before helping så others. køb en, der hedder Small Fuel Can.
Small. Eller large. Smart fuel can. Eller large. Det vil jeg sige. Large fuel can. Jeg bare køb smart plan. Hvis så 10 år blev på toppenge, så er den anden, du skal købe også. Jeg har 300 tilbage nu. Så er det okay. Scroll helt op i toppen. Ja. Så køb en food. Ja. Jeg købte den. Ja. Mange gange. Ja, der købte den så. Ud på væggen. Det har man fået til. Ja. Dem kan du også godt tage også. Nå. Købte mere lige. Det Care package inbound. er lige meget at tage dem nu. Bare gennem den, ikke? Ej, jeg tager dem. Nej, de kan gøre noget. Jo, det gør det faktisk. Ja. Jeg tror, at vi ikke kunne have mere end 7 bilen sejlet 7. Andre tror, vi kunne bruge den her. Så har jeg Just flying by. Don't mind me. Der er endnu mere nu. Hvor meget har du lige Please købt? wear your Altså, jeg seatbelt. sagde, at du købte så meget kuren. Hjemme et sted, ikke? Hvor meget? Du sagde, at du købte. Ja, jeg troede, du havde så mange penge. Jeg havde 10.000. Altså, Havde du 10.000? ja, er det godt? Bro, jeg har 3.000. Ej, jeg havde 1.000 kroner. Brugte du? Vi har næsten 100 mad. Er det godt? Bro, skal jeg lægge den her ud for dig? Ja. Nej, det kan jeg ikke engang. Bare lige tage den, så skal jeg vise dig, hvor den er. Det er fint. Den der, tag den her. Kufferten. Ja, og så kom herud. Det er den, der holder styr for alt benzin. Nej, ikke her. Og så drop den ned her i det røde. Bare drop den. Nå. Hvad det der? Ja, du får ikke penge for den, så du har lige spillet 50 kroner. 50 kroner, det er ingenting for mig. Jeg er rich. Jeg tippede ikke. Jeg har 16 kroner. Ikke åbne, ikke åbne. Jeg vil ind. Ikke åbne. Jo, jeg vil ind. Nej, vent, jeg åbner, ikke? Vent, jeg åbner. Okay. Så åben. Åbner lige. Du må ikke bare smutte end mig, bro. Nej, det er for sjovt. Vi er lige ude igen. Det er en kig. Okay, vent lige. Hvor er du henne? Jeg gider ikke flyve af. Okay, her, tag den til. Ja, jeg tror, det flyver. Nej, prøv at lade bruge det. Det er en glitch. En glitch. Flyver af. Nej. Lover du det? Har du lukket igen? Nej. Luk igen. Nej. Jo. Jeg gider ikke have det. Jeg skal flyve. Vent 2 sekunder. Jeg kan ikke flyve. Jeg går ind igen. Before helping others, Jeg ved godt, du ikke kan flyve mig, guys. please wear your seatbelt. Det er en glitch. Jeg gider Stol nu på mig. Nej. Det er en glitch. Jeg kan ikke lægge døren igen. Ja, kom nu ud. Jeg skal nok lukke for dig. Okay, bliv der. Hvor det er en glitch. Jeg skal det noget. Jeg skal... Men kig på min skærm, det er en glitch. Er du klar? Ja. Vent lige. Vent lige. Prøv at se. Okay, alle sammen, vi tester lige en glitch. Om 3, 2, 1. Også. Slut på det. Jo. Ja, du er ude. Ja. Lige om lidt, vil du kan gå af. Ja. Nej, går du? Ja. Min ønske, det må jeg se. Jeg vil af. Nej. Bro. Hvad har jeg gjort? Må jeg se. Vent, jeg går lodret op. Okay, du skal lige komme ud igen. Okay, vi kommer lige tilbage lige om lidt igen i videoen. Okay, vi er tilbage igen nu. Der skete lige nogle tekniske problemer. Ja. Vent, du har lige spildt alle 1000 kroner. Nå! Far! Jeg styrer. Nej, jeg vil godt styre. Jeg kan prøve. Du skal styre den her ting i midten. Ben. Det gør, hvor hurtigt du kører og sådan. Ikke? Nå, er det hvor hurtigt man kører? Ja. Så helt op i toppen, altså det hurtigste ned i bunden, eller det laveste og midten, er video. Og jo hurtigere du kører, jo hurtigere kommer frem. This is Air Traffic Control Oh, Tower okay, responding to okay. Beacon Airlines Flight 067. You're clear to make your emergency landing at the nearest airport. I'll be on the radio for important updates, so don't forget to check your messages. Fly safe. Hej. Er du? Se mig. Kig ud af vinduet.
Nej, skal jeg lige rette den? Skal jeg rette den igen? Kan du se mig? Ja, det kan jeg faktisk godt se dig. Kan du lige komme ind igen? Det er lidt farligt. Ja. Fordi jeg vælger flyet om 3, 2, 1, lade, hvornår skal jeg ikke? Hvad skal du spørge? Kom ind igen. Op, flyv. Nej! Fuck. Kom ind igen. Det er den der Kom ind, Helle. Jeg flyver op. Oh my god, nej, jeg kommer ind. Jeg kommer ind til næste år. Ej, hun går i stykker. Tower to Bacon Get Air, to the I'm sun. detecting a Get freezing blizzard in your flight path. It's so cold it can turn you into an ice cube, so stay frosty. I mean, warm. Vi har 2 large benzin. Så har vi. Vi skal køre lidt skævt. Alle på. En af dem på vores miljø ikke. Prøv at se. Ja, vi skulle lige køre lidt med lige. Prøv at se her. Prøv at se. Hvor stor han er. Se. Skal jeg flyve? Og den ringer. Tower to Bacon Air, you're closing in on the emergency landing strip. Just remain calm and begin your descent to 3,000 altitude. Once you get closer to the landing strip, I'll be able to give you further instructions. Du skal lave det hernede. Skal jeg længere ned? Skal jeg længere ned? Nej, stop! Stop! Du crasher! Du skal højere. Skal jeg sådan her? Du har 21 points. Og på det side her, der er et lille problem. Før, Ja. der var en, når jeg sidder her, du skal højere op. Skal højere op? Ja. Skal højere op? I don't got all day. Bro, hvorfor ligner det her, at jeg skyder med? Stop. Men det var længere ned for helvede! Skynd dig! Du går lodret! Bro, du har lige... Du dræber en måde. Ej, en der nede. Ja. På grund af mig. Ja. Skal jeg længere ned? Ja, du er noget. Skal jeg længere ned? Nu kører jeg endnu en. Ja, der er ikke bare noget. Lower. Skal jeg lower? Ja. Så skal jeg ikke højere vel? Længere ned så? Ja, og når du stopper med at stå i de ting, du gør nu, så skal du bare vel. Du skal langsomt. Vi er lige ved at være i land. Stop. Ud. Lad mig ud. Hvorfor? Jamen, vi er lige ved at være i land, så... Jeg skal prøve at lave det. Nej. Det er ikke okay. You're almost ready to Mad, alle sammen mad. Oh Once you see my the god. guidance rings, Men vi har ikke noget. blow your landing gear, reduce your speed, and keep the plane nice and steady to Brace for Alle sammen er døde. impact. Fuel reserves low. Det er det. Hvad skal vi lige vælge? Valdemar, det er din skyld. Så prøv igen. Ja, sidste, og så Sidste er så... stod det bag på den her video. Det er ikke, at der er kamera til. Og lad mig styre den her gang. Men jeg styrer. Nej. Jeg vil gerne styre. Nej, jeg vil ikke have, at du skal ulykke. Okay, du skal få chance til enden. Okay, hvad skal jeg gøre? Okay, hvad skal jeg gøre? Kedelig video. Ja. Jeg kunne lige få det, for lidt frisk luft. Okay, jeg går lige ud for lidt fast luft. Men der er jo lyster. Så er der jo lyster. Nå. Toge. Hallo. Ej,
Hej, Tukke. Okay, nu vent du. Tukke. Okay, det er fint. Jeg var ud. Nej! Jeg faldt ud. Jeg dør. Hvad dør jeg? Du kan ikke... Ej, jeg står der. Ej, jeg kan gå højere op. Okay. Ej, jeg kan ikke. Du kan også have flyde. Du kan have flyde. Tusind tak, fordi jeg så... Lige til at lobbyen først. Ja. Og så håber jeg at nyde den her video. Husk at like Men lige. and subs. Og hvor er det henne? Er den slut? Ja. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at like og Subscribe. så ses vi i næste video. Bye bye.